Hej og velkommen til videoen om Access. Det er lidt en fortsættervideo, den her video, fordi den forudsætter lidt kendskab til Access og database allerede. Den her video den handler om det, der hedder redundans, relationer og nøgler i databaser. Så nu er vi inde i det lidt mere avancerede felt i forhold til databaser. Når man snakker om databaser, så snakker man faktisk om to typer af databaser. Man snakker om det, der hedder en flad database. En flad database, det er en database, der kun består af én tabel. Vi kan jo se herover, det er fra Access det her, der kan vi se, at den her database har kun én tabel. Det er den, der hedder dinoarter her. Og tabellen kan vi jo så se herover, og vi kan se, at alle data så er skrevet ind her. Fra venstre til højre er der alle de her forskellige kolonneoverskrifter med alle de forskellige slags data, der er proppet ind. Og vi kan se, at der er faktisk så mange her, så det kan slet ikke være i det her billede. Og det er jo et af de problemer, man kan have, hvis man har en hel masse forskellige data, og vil have det ind i en database, og så putter det hele ind i en tabel. Det er, at det bliver meget uoverskueligt, og ikke sådan til at have overblik over. Derfor kan man gøre noget andet. Derfor kan man lave en database med flere tabeller. Vi kan se hernede, igen er det fra Access, at nu har jeg taget tabellen heroppe og ligesom splittet den op i 3 tabeller i stedet for, som så indeholder 3 forskellige områder, kan man sige. Og det er typisk noget, man anbefaler, at man gør i databaser, fordi at det gør det noget mere overskueligt. Så står der redundans her, og grunden til, der står redundans, det er fordi, at det kan være et problem, når man har flere tabeller. Det her med, at man kan komme til at have den samme information stående flere steder. Nu hopper jeg lige videre til den næste her. Nu står der relationer hernede, men det skal vi ikke tænke på lige nu. Her kan vi se de her 3 tabeller, som vi også så før, men nu kan vi se indholdet af dem. I dem hver især. Der er dinoart-tabellen her, der er farlighedstabellen, der er fodertabellen. Og hvis man så kigger her, så kan vi se navnene på de forskellige dinoer. Det er egentlig også dem, der er her og her. Nu har jeg bare fået et nummer. Men hvis vi nu tænker, at vi ikke havde brugt et nummer, i stedet for at brugt navnene på dem her, og man så forestillede sig, at der var en dino, der fik navneforandring. Det ved jeg ikke, om dinoer kan. Hvis nu forestiller os, at de kunne det, dengang de levede, jamen så skulle vi ind i alle tabellerne og rette deres navn. Og det er det, man forstår ved redundans. Det er, hvis der står noget information, samme slags information i forskellige tabeller. Og det er så et problem, fordi at hvis man så skal rette det, så skal man rette det i alle tabellerne. Den måde, som man kan komme udenom det her redundansproblem, det er via det, der hedder relationer, som der stod hernede. Og I kan faktisk se, at det jeg snakkede om før med, at hver dino havde fået et nummer her, det er faktisk en relation. Det som man kan se hernede, det viser den relation. Det kan være lidt svært at se, men det her det er også fra Access. Jeg viser senere, hvordan man gør det. Men det viser, at den kolonneoverskrift her i dinoarter, vi kan se her, der hedder dino-nummer, det er den samme heroppe, så er der sat sådan en streg imellem den og så den herovre. Det er måske lidt svært at se, men det skal forestille, at den her streg går videre over til dino-nummer her. Det betyder, at det dino-nummer her er det samme som det dino-nummer her, som er det samme som det dino-nummer herover. Det vil sige, at i de her 3 tabeller, når vi kigger på dinoartstabellen, så dino nummer 1 her, det er det samme som den her, og det er det samme som den her. Hvorfor det er smart, det skal vi kigge på lige om lidt. Men det gør, det er, at blandt andet gør, det er, at når man kigger på de her tabeller, jamen så ved jeg, at jeg kan være sikker på, at det er den samme dino, det handler om, når vi kigger på dino 4 her, hele vejen igennem. Men altså, for at man kan sikre sig det, så er man nødt til at opbygge de her relationer. Relationerne, det gør også, at hvis jeg nu gik ind og ændrede noget her omkring farligheden,
i forhold til Dino 4, Saltasaurusen her, jamen hvis jeg så lavede en forespørgsel på noget med farlighed, som både har noget med navn at gøre og farlighed at gøre, jamen så ville den nye opdaterede værdi komme med der. Så på den måde kan man sige, så snakker de her tabeller sammen. Og det er netop via de her relationer. Så er der lige et sidste begreb. Nu har vi snakket om redundans, relationer og primær nøgle. En primær nøgle, det er noget, som er meget vigtigt, når man laver databaser. Det er jo sådan, at hvis man nu har en lang liste med kunder, for eksempel en lang tabel med kunder, jamen så kan det jo være, at kunderne har samme navn, samme fornavn, måske både samme fornavn og efternavn. Det kan også være, at der er nogle kunder, der deler telefonnummer og sådan nogle ting. Når man skal forbinde ting via de her relationer, så er det meget vigtigt, at man ved præcis, hvad det er for en dino for eksempel, der jeg taler om. Så det vil sige, at en dino skal have, altså man skal have et eller andet i en tabel, vi går lige tilbage, skal have et eller andet i tabellen her, som kan sige præcis, hvad er det for en dino, det handler om. Vi kunne have sagt, det var Tyrannosaurusen, men som jeg sagde før, så kunne den måske ændre navn, og det kunne være, at man kunne forestille sig, at der var nogle dinoer, der havde samme navn også, for eksempel. Og hvis man gjorde det på den måde, så ville det være et problem i forhold til at holde dem adskilt fra hinanden. Og når man så for eksempel kiggede over i farlighed, og der stod Tyrannosaurus, jamen så ville man ikke kunne vide præcis, om det er Tyrannosaurus 1 eller 2, hvis der nu var flere, der hed Tyrannosaurus. Og derfor har man det her, der hedder en primær nøgle, som jeg også har skrevet hernede, der er unik. Jeg har skrevet hernede, det kunne være telefonnummer, CPR-nummer, e-mailadresse eller tilfældig nummer. Telefonnummer er der mange virksomheder, der bruger. Der er også nogen, der bruger CPR-nummer, hvis man for eksempel ringer ind til kommunen eller til lægen. E-mailadresse, det kender vi for eksempel fra tjenester på nettet. Når man skal oprette en profil, så bruger man sin e-mailadresse, så bliver det ligesom den primære nøgle, den som man kun kan have selv, så der kan kun være én bruger, der har den samme e-mailadresse for eksempel. Og så er der det her med et tilfældigt nummer, og jeg har skrevet for eksempel kundenummer. Det er det, som man for eksempel kender fra, jeg kender det fra mit internetabonnement for eksempel. Der har jeg et eller andet mærkeligt nummer, som ikke har noget med mig at gøre, men som er et eller andet, jeg bare har fået tilfældigt. Og det er altså, det har jeg lige sat herover. Det er, går lige tilbage her, og det er altså det samme som det her Dino-nummer. Det er et, som Access ligesom har givet dem automatisk, de her numre. Det er noget, man kan sætte, eller det er noget, som Access gør automatisk, når man starter op. Så kan man også ændre det, så man selv kan skrive et nummer ind. Men man kan kun have en post med det samme nummer her. ID-nummer, tror jeg normalt, det hedder, når man starter Access op. Så det er altså det her primære nøgle. Noget. Og vi kan se her i det her screenshot, netop at det er Dino-nummeret, der er blevet den primære nøgle. Vi er gået ind i det, der hedder designvisning, tror jeg. Og der kan man så vælge primære nøgle her. Vi kan se her, det er Dino-nummeret, der har fået primære nøgle. Ja, godt. Hvordan bruger man så det her redundansrelationer og primære nøgler, når man arbejder direkte i Access? Og det skal vi kigge på nu. Og det skal vi kigge på via en morgåde. Morgåden foregår i vores Jurassic Park, eller Jurassic World, og der er simpelthen sket det, at der er blevet fundet det her får, der er blevet slået ihjel, som vi kan se her. Og der er så en eller anden rovfugl, der er begyndt at spise af den. Men vi ved, det er noget andet, der har slået den ihjel. Vi ved, det er en af vores dinoer, der har slået den ihjel. Og nu skal vi så simpelthen se, om vi kan, ud fra vores database med dinoer i, kan finde ud af, hvem er det, der har slået det her får ihjel. Ja, jeg har nu startet Access og åbnet vores Dino-database her. Vi kan se, vi har de her 3 tabeller, som vi også så før, med den ene med vores dinoarter, den anden er med noget farlighed i forhold til de her forskellige dinoer, og så er der noget med foder, altså hvad det er, de spiser, de her forskellige dinoer. Godt. Og det vi jo kan se her, det er, at hvis vi går ind i farlighed, så kan vi jo se
selvfølgelig, hvor farlig er, og så kan vi se det her dino-nummer koblet til farlighedsværdien. Så jeg kan altså se her, dino nummer 1 har 4 i farlighed, så det er meget farlig dino her. Men så er vi jo så nødt til at gå over i dinoarter her, og se, dino 1, hvad var det? Ja, det var Tyrannosaurusen. Og det er måske ikke så svært, altså problematisk, når man har så få poster her, som vi har i den her database. Hvis man nu havde rigtig mange poster, flere tusind, som der er jo mange databaser, der er så store jo. Hvis der var flere tusind, så ville det jo være helt umuligt, det der med at skulle sidde og kunne huske, hvilke nummer hørte det til hvilken kunde, for eksempel. En måde, man kunne komme udenom det på, det var jo, at man ville kunne lave en forespørgsel. Vi kunne lave en forespørgsel, som på en eller anden måde kædede dem her sammen, de her forskellige tabeller sammen. Og det kan vi jo lige prøve her. Vi går ind under opret, jeg trykker på guiden forespørgsel, siger OK, og så vælger jeg først dinoarter her. Jeg siger, jeg vil godt have noget med navn, og så vil jeg også gerne have noget med farlighed, og så siger jeg udfør. Så får jeg noget her at vide, nemlig at det ikke kan lade sig gøre. Og der står simpelthen her, en eller flere af tabellerne er ikke relateret til andre. Okay. Og grunden til, at den kommer og siger det, det er simpelthen fordi, at, nu trykker jeg lige annullere her, at Access ved jo ikke, at de her numre her, under dino-nummer, er det samme som det her, at det betyder det samme. Ved ikke, at dino nummer 1 her, er det samme som dino nummer 1 her. Det kunne jo også lige så godt være noget andet, det handlede om. Nu kan man sige, hey, det er samme navn. Access. Kan du ikke lide? Det burde du da vide. Men det gør Access altså ikke. Så man er nødt til at fortælle Access, at det er simpelthen det samme, det handler om her. Godt. Det vi først gør, det er, at vi går ind, og så giver vi de her dino-nummer kolonner her i alle 3 tabeller. Vi gør dem til det her, vi snakkede om før, der hedder den primære nøgle. Og den måde, man gør det på, det er, at vi går herind i vis, og så trykker vi på designvisning. Så kommer den frem her. Vi kan faktisk se, at her er dino-nummer. Det er allerede den primære nøgle. Det kan vi se med den her lille nøgle, der er her. Hvis det ikke var tilfældet, så kunne vi trykke her på primær nøgle. I kan se, at man kan sådan fjerne det og sætte det på. Hvis vi nu går herned, så kan man se her, man kan ikke have mere end én primær nøgle. Så primær nøgle er altså noget, man kun kan have en af. Godt. Vi kigger lige herned på farlighed og tjekker. Der er den også sat til. Hvad så med foder? Der er den også sat til. Godt. Det der så også er, når noget er blevet en primær nøgle, vi siger, at vi gerne vil igennem her, det er, at nu har jeg valgt her, at den skal autogenerere et nyt nummer. Så hvis jeg laver en ny post her, så sætter den til et tal ind. Hvis det nu ikke var det, vi havde valgt, hvis jeg nu havde valgt her under datatype, havde valgt tal for eksempel, så ville jeg selv kunne vælge at sætte et tal ind. Det kunne for eksempel være et CPR-nummer. Men hvis jeg har gjort det her til den primære nøgle, så vil jeg ikke kunne sætte det samme tal ind. Og det er jo meget vigtigt, fordi det ville jo ikke hvis der pludselig var 2 identiske dino-numre med 2 forskellige dinoer. Så ville der gå helt rod i vores system. Så det er også en vigtig detalje i forhold til det her med nøglerne. Nå, det der er, det er, at nu skal vi ligesom have fortalt Access, at dino-nummer-rækken her ligesom, det er det samme, det handler om for alle 3 tabeller. Den måde, vi gør det på, det er, at vi skal have skabt en relation mellem det her dino-nummer-kolonner i de 3 tabeller. Det gør vi ved at gå op under databaseværktøjer her, og så klikker vi på den, der hedder relationer her. Sådan her. Godt, så kan vi se her, nu kan vi tilføje forskellige tabeller her. Vi har fået sådan en ny enhed, der hedder relationer her. Så siger vi, vi vil godt se dinoarter, vi vil også gerne se farlighed, og vi vil også gerne se fodertabellen. Og så lukker jeg her. Sådan.
Godt, nu har vi stillet op sådan her. Nu skal vi have forbundet dino-nummer. Det her dino-nummer med det der dino-nummer, og det her dino-nummer med det her dino-nummer. Og det gør man simpelthen ved at køre musen over, trykke og så holde nede, indtil der kommer sådan et lille plus, og så giver man slip. Og så spørger den her, okay, du vil oprette en relation mellem dino-nummer og dino-nummer i henholdsvis tabellen dinoarter og i tabellen farlighed. Det er fint, det vil vi gerne, så trykker vi OK. Ups, så er der lavet en relation. Vi vil lave en relation til mellem de her to, så vi trækker lige igen, sådan der, og siger opret igen. Sådan der. Nu er der så skabt relationer mellem de her dino-numre. Så nu ved Access, jeg lukker lige her, og vi siger lige, at vi gerne vil gemme. Ja tak. Nu ved Access altså, at der er tale om den samme dino, så at sige, ligegyldigt hvilken tabel vi er i. Så længe det er det samme nummer, så repræsenterer det altid den samme dino. Yes. Og så kan vi jo prøve at gå ind og sige, at vi gerne vil lave en forespørgsel igen. Det fik vi jo ikke lov til sidst. Vi vil gerne lave en forespørgsel her, som hedder noget med navn. Og så vil vi også gerne vide, okay, hvor farlig er dinoen. Godt. Vi vælger de to, navn og farlighed, siger vi udfør. Og så har vi fået lavet en ny her, dinoarter forespørgsler. Vi kunne også lige have valgt at kalde den noget andet. Det gør jeg lige her. Ja, vi skal lige huske at lukke den først. Luk. Sådan der. Og så omdøber jeg den lige til mistænkte 1. Sådan. Det er nemlig vores mistænkte dinoer i forhold til, hvem er det, der har slået det her får ihjel. Okay, nu får vi jo bare alle dinoerne. Men det, som jeg tænker, det var, at det måske kunne være interessant at se, okay, vi tager de farligste dinoer, og så kigger vi lige på dem en gang og ser. Så jeg går ind under vis igen. Nu trykkede jeg bare direkte på, ellers skulle man trykke her og gå ned til designvisning. Nu kommer vi herind. Og det er jo her, hvor man så kan indsætte nogle forskellige kriterier. Altså sådan, at man kan sortere i det, som man får at se under forespørgselen. Nu vil jeg kun se de dinoer, som er mere farlige end 1, fordi jeg tror simpelthen ikke, at en dino, der har en farlighed på 1, vil slå et får ihjel. Så jeg siger større end 1. Det vil sige, at vi får kun vist de dinoer, her på mistænkte 1, som har en farlighed på mere end 1. Godt, det har jeg tastet ind. Så trykker vi kør her. Whoops. Og rigtig nok kan vi se her, okay, vi har fået sorteret i vores dinoer, og det er faktisk kun 3 dinoer, der har en farlighed på mere end 1. Så det er vores 3 mistænkte her. Det er ikke helt nok til, at vi rigtig kan finde ud af, hvem er det egentlig, der har slået vores får ihjel her. Ja, det viser sig, at når vi ser nærmere her, så kan vi se, at det, der har slået fåret ihjel, har faktisk ikke rigtig spist noget af fåret. Så derfor så må vi gå ud fra, at det ikke er en kødæder, der har slået fåret ihjel her. Fordi hvis det var en kødæder, så ville det nok også have spist fåret. Så det må altså være en dino, der har slået fåret ihjel, som ikke vil spise det også. Altså en planteæder. Så vi går tilbage her til vores database, og så siger vi, okay, vi vil gerne have en ny forespørgsel. Så vi trykker opret, vi trykker på guiden forespørgsel. Ja, vi gemmer lige den der, den kommer og siger gem. Ja tak, siger vi. Fint, så siger vi lige OK her, til vi vil gerne lave en forespørgsel. Og vi skal lige huske at gå herop og så sige tabel, vi vil gerne have navn. Så vil vi også gerne have farlighed, men så vil vi også gerne have foder her, noget med spisevaner ind. Sådan der. Så klikker jeg lige næste her, og vi siger bare videre, og så heroppe kan jeg også give den et navn. Vi siger mistænkte 2. Og hvis jeg vælger den her redigere forespørgselens design, så går den straks derned, hvor vi kan ændre det med kriterierne. Så det gør jeg lige i det her tilfælde. Jeg trykker OK. Bang! Så kan I se her, det er de her tabeller, det handler om. De er forbundet sådan her. Og nu kan vi se hernede, at nu har vi både navn, farlighed og spisevaner. Så nu vælger jeg så her at sige, at det skal stadigvæk være en dino på en farlighed over 1. Og her skriver vi så
planteæder. Det var jo ligesom det, som gav mening, når vi så det her for, at der slet ikke var blevet spist noget af det. Så det må være en planteæder, der har slået det ihjel, som er farligere end 2. Godt, det har vi tastet ind, så kan jeg trykke på kør heroppe. Jeg kan også trykke dataarkvisning, men det nemmeste er egentlig kør, så den trykker vi på. Bang! Så kan vi se her, den har fundet Stegosaurus i databasen. Den har en farlighed på 2, og den er planteæder. Så Stegosaurus, du er totalt busted. Det var faktisk ikke særlig pænt af dig, det der. Så ja, jeg må lige udtænke en passende straf til Stegosaurus. Men det vigtigste var jo, om ikke andet, at vi fandt den skyldige og kan få afrettet den dino, så det ikke kommer til at ske igen. Men det er en måde, som I kan se, at man kan bruge det her med relationer og primære nøgler til at kunne søge på tværs af nogle forskellige tabeller, og på den måde finde nogle helt specifikke data frem, som man ellers ikke ville kunne. I hvert fald ikke, medmindre man havde en meget, meget lang og kompliceret tabel som den eneste, men det vil man jo gerne væk fra. Så det var det omkring redundans, relationer og primære nøgler. Tak for den her gang.